Der var engang 25 tinsoldater. De var alle brødre. De var født af en gammel tinske. Geværet holdt i armen, og ansigt satte det lige ud. Rød og blå. Nok så dejlig uniform. Det allerførste, de hørte i denne verden, der lå på æsken, hvor i de lå, var det ord, tinsoldater. Der råbte en lille dreng og klappede hænderne. Han havde fået dem, for det var en fødselsdag. Og stillede dem nu op på bordet. Den ene soldat lignede ligagtigt den anden. Kun en eneste var lidt forskellig. Han havde ben til hi. Han var blevet støbt sidst, og der var ikke til nok. Dog stod han lige så fast på sit ene, som de andre stod på deres to. På bordet, hvor de blev stillet op, stod meget andet legetøj. Men det, som faldt mest i øjnene, var en nydelig slot af papir. Gennem de små vinduer kunne man se lige ind i salene. Udenfor stod små træer og rundt om et lille spejl, der skulle se ud som en sø. Svaner og voks svømmede derpå og spejlede sig. Det var alt sammen nydeligt, men det nydeligste blev dog en lille prinsesse, som stod midt i det åbne slotsdør. Hun var også klippet ud af papir, men hun havde et skørt af den klareste linion og et lille smalt blåt bånd, og skulderen ligesom et gevand. Midt i det sad en skinnende paljet, lige så stor som hele hendes ansigt. Den lille prinsesse strakte begge sine arme ud, for hun var danserinde, og så løftede hun sit ene ben så højt i vejret, at tinsoldaten slet ikke kunne finde det, og troede, at hun havde et ben ligesom ham. Det var en kone for mig, tænkte han, men hun er meget fornem. Hun bor i et slot, og jeg kun i en æske. Og den er vi 25 om. Det er ikke et sted for hende. Dog, jeg må se at gøre bekendtskab. Og så lagde han sig på langt. Han var bag en tobaksdåse, der stod på bordet. Der kunne han ret se på den lille fine dame, som blev ved med at stå på et ben, uden at komme ud af balancen. Da det blev ud på aftenen, kom alle de andre tilstater i deres æske, og folkene i huset gik til sengs. Nu begyndte legetøjet at lege, både at komme fremmede, føre krig og holde bal. Tilstanderne raslede æsken, for de ville være med, men de kunne ikke få laget af. Nødeklækkeren slog koldbøtter, og griflen gjorde kommers på tavlen. Det var et spektakel, så kanariefuglen vågnede og begyndte at snakke med. De to ene, som ikke rørte sig afsted, var tinsoldaten og den lille danserinde. Hun holdt sig rank på tåspidsen af begge armene ud af. Han var lige standhaftig på sit ene. Hans øjne kom ikke et øjeblik fra hende. Nu slog klokken 12, og klask, der sprang låget af tobaksdåsen, men der var ingen tobak i. Men en lille sort trold, der var sådan et kunststykke. Tinsoldat, sagde trolden, vil du holde dine øjne for dig selv? Men tinsoldaten lod, som om han ikke hørte det. Ja, bil til i morgen, sagde trolden. Da det nu blev morgen, og børnene kom op, blev tinsoldaten stillet hen i vinduet. Og enten det nu var trolden eller trækvinden, lige med et fløj vinduet op, og soldaten gik ud fra hovedet på tredje sal. Det var en slags sal i fart. Han vendte benet lige i vejret og blev stående på kasketten, med baronetten nede imellem brostenene. Tjenestepigen og den lille dreng kom straks ned for at søge, men skønt de var færdige med at træde på ham, kunne dog ikke se ham. Havde tinsoldaten råbt, her jeg, så havde nok fundet ham, men han fandt det ikke passende at skrige højt, da han var i uniform. Nu begyndte det at regne. Den ene dråbe faldt tættere end den anden. Det blev et ordentligt skyld. Da det var forbi, kom der en gadedreng. Se du, sagde den ene, der ligger en tinsoldat. Han skulle ud at sejle. Og så gjorde de en båd af avis, satte tinsoldaten midt i den, og nu sejlede han ned af randestenen. Begge drenge løb ved siden af og klappede i hænderne. Bevares vel, hvilke bølger der gik i regnstenen, og hvilken strøm det var. Ja, det havde også skyldregnet. Papirbåden vippede op og ned, og mellem så drejede den så gevinst, så det dirrede til staven. Men han blev standhaftig og forandrede ikke mine, så livet og holdt geværet i armen. Lige lidt kom båden ind under et langt randestensbræt, der blev lige så mørkt, som om han var i en æske. Hvor må jeg komme hen, tænkte han. Ja, det er troldens skyld. Ak, sad den lille jomfru her i båden. Kunne det være endnu så mørkt? I det samme kom der en stor vandrotte, som boede under randestensbrættet. Har du pas? spurgte rotten.
Hit med passet! Men tilsoldaten tager stille og holdt endnu fastere på geværet. Båden for afsted og rotten bagefter. Hvor den skar tænder og råbte af strå. Stop ham! Stop ham! Han har ikke betalt 12. Han har ikke vist pas. Men strømmen blev stærkere og stærkere. Tilsoldaten kunne allerede øjne den lyse dag foran med brættet slap. Men han hørte også en brusende lyd, der nok kunne gøre en tappemand forskrækket. Tænkte dog Randersens styrtede, hvor brættet endte lige ud i en stor kanal. Det ville være for ham lige så farligt som for os at sejle ned af et stort vandfald. Nu var han allerede så nær ved, at han ikke kunne standse. Båden for ud, men stakkels tilsoldat holdt sig så stiv, at han kunne. Ingen skulle sige ham på, at han blinkede med øjnene. Båden snurrede 3-4 gange rundt, og han var fyldt med vand lige til randen. Det måtte synke. Tilsoldaten stod vand til halsen, og dybere sejlede. Mere og mere løste papiret sig op. Nu gik vandet over tilsoldatens hoved. Der tænkte han på den lille, nydelige danserinde, som han aldrig mere skulle få at se. Og det klang fra tilsoldatens ører. Fare, fare, krigsmand, døden skal lide. Nu gik papiret i tu, og tilsoldaten styrtede igennem, men det blev det samme slug af en stor fisk. Nej, hvor var det mørkt derinde. Det var endnu værre end under Randersensbrættet, og så var der snævert, men tilsoldaten var standhaftig og lå så langt han var med geværet i armen. Fiskene for omkring, det gjorde de allerforfærdeligste bevægelser. Endelig blev den ganske stille. Der for en lysstråle igennem den. Lyset skinnede ganske klart, og den råbte højt. Tilsoldat! Fisken var blevet fanget og bragt på torvet. Solgt og kom op i køkkenet, hvor pigen skar den op med en stor kniv. Hun tog den med sine 2 fingre, soldaten midt om livet, og bar ham ind i stuen, hvor de alle sammen ville se sådan en mærkværdig mand, der havde rejst om i maven på en fisk. Men tilsoldaten var slet ikke stolt. De stiller ham op på bordet, og det er nej, hvor det kan gå underligt til i verden. Tilsoldaten var i selv samme stue, hvor han havde været før. Han så de selv samme børn, og legetøjet stod på bordet. Det dejligste slot med den nydeligste lille danserinde. Hun holdt sig endnu på det ene ben, og det havde den anden højt i vejret. Hun var også forstandhaftig. Det rørte tilsoldaten. Han var færdig med at græde til, men det passede sig ikke. Han så på hende, og hun så på ham, men de sagde ikke noget. I det samme tog den ene af smådrengene og kastede soldaten lige ind i kakkelovnen. Og gav slet ingen grund derfor. Det var bestemt trolden i dåsen, der var skyld deri. Tilsoldaten stod ganske belyst og følte en hede, der var forfærdelig. Men om det var af den virkelige ild eller kærlighed, det vidste han ikke. Kulørerne var rent gået af ham, og det var sket på rejsen, eller om det var sorg, kunne ikke siges. Han så på en lille jomfru, og hun så på ham. Han følte, at han smeltede, men nu stod han standhaftig med geværet i armen. Der gik der en dør op. Vinden tog i danserinden, og hun fløj, ligesom en sylfide, ind i kakkeloven til tilsoldaten. Blussede op i luge, og pludselig var hun borte. Så smeltede tilsoldaten til en klat, og det pigen dagen efter tog asken ud, fandt ham som et lille tinhjerte. At danserinden derimod var der kun paljetten, og den var brændt sort som kul.